Sofie, hvad laver I? Den løber vandet ud. Løber vandet ud? Ja. Nå, er I i bad? Hov, prøv at se. Kan man? Vi kan prøve nu. Vand med sæbe, det skal I ikke drikke. Skal vi glas op en nyt vand? Ja. Ja. Puh, nu bliver jeg helt ude herovre. Sofie, jeg er nede på numsen side. Minas mor! Ja, jeg kommer. Mere vand? Okay. Sofia? Sofia? Kan du og Carmen lige vinke farvel til kameraet? Farvel! Farvel. Kan du også sige velkommen? Eller skal vi spise vandhænden først? Sofia, jeg skal. Tak. Tak. Og nu skal I dele sammen med Sofia. Åh, nu er den gammel.